Ja! Jeg glider. Ej, undskyld, jeg glider i de der. Action. Godt. Ja. Er der egentlig ikke noget med, at du skal på forretningsrejse i næste måned? Jo, jeg skal til Schweiz. Okay. Sæt dig dog for. Slap du lige af, det var ikke min skyld. Det var sgu da dig, der løb ind i mig. Du kunne sgu da også have set dig for. Hvorfor kan jeg ikke huske det der? Okay, vi prøver ikke at tage. Okay. Sæt dig dog for. Hvad er det, jeg skal sige? Skal du egentlig ikke på... Okay. Ja, er I klar? Ja. Skal du endelig? Okay, det kører fint. Du må bare tage de små klip og billeder og sætte sammen. Lad nu være. Det er dig, der starter. Action. Sæt dig dog for. Slap dog af, det var ikke min skyld. Sgu da der er et brager ind i mig, Du mand. kunne sgu da bare se dig for. Så er lige pludselig min fejl. Prøv, jeg har faktisk noget vigtigt, jeg skal nå. Jeg har sgu da også noget vigtigt, jeg skal nå. Prøv, du har været i vejen hele dagen. Først så stjæler du min cykel. Det var faktisk min Så cykel. prøv at køre ind i mig. Og så glem, hvad du så gør. Vi skal bare lige lave fokus. Ja, fint nok, super. Super, så bare spil videre. Kan I se mig? Det er for meget. Lidt længere ind. Den der. Og Og så lidt højere op. Sådan der. Skal du egentlig ikke på forretningsrejse? Og prøv at køre mig ned. Og så brager du ind i mig. Yes, fint. Jeg ved ikke lige, hvor jeg kom fra det der. I får pulet en møgkælling, og så Ja, og så vender jeg vender mig. du dig op, og så... Ja, okay, er du klar? 3. Nå, den kyster op. Jeg har faktisk noget vigtigt, jeg skal nå. Okay. Skynd dig ind. Okay, vi... Sæt dig dog for. Undskyld, dreng. Ej. Nå. Rasmus! Nu. Hjælp, Rasmus, den var dårlig. Okay, synk. I skal helst ikke gå for langt tilbage. Ja, det er omkring. Okay. Man kan godt lave sådan en fender, hvis I Er I klar? 3, 2... Okay, næste. Der kommer en med. Fyld. Vi vil med fyld. Slow motion. Der kigger de rundt på.